Det er sådan noget, jeg er dybt fascineret i, det der. Hjerneviskerne, simpelthen. Simpelthen. Det bliver jeg simpelthen nødt til at forklare lidt mere om. I dag kommer vi til at hypnotisere nogle af jer herinde, og vi kommer til at lave tankelæsning mellem en af jer og nogen her på scenen. Ej, hvor jeg mere kan vi ikke sige. Hvad vil du gå i gang? Tak. Værsgo. Okay. Vi kan hypnotisere hvem som helst, hvor som helst, når som helst, hver gang. Men alle kan også, hvor som helst, når som helst, altid, hver gang, kæmpe imod. Så vi laver lige et par øvelser med jer. Så finder vi en par stykker af jer, vi tager med videre og arbejder lidt med herude. Og så kommer vi tilbage igen. Vi vil bare gerne have det så reelt et billede, så det er nogen herudefra, som er helt tilfældigt udvalgte. Er I friske på den? Ja. Spændende. Så vil jeg nemlig godt bede jer om at lige føre jeres højre hånd frem sådan her med tommelfingeren opad. Så er jeres venstre hånd frem sådan her med tommelfingeren opad. Før dem sammen en skarp bevægelse således. Så holder I lige jeres pegefinger sådan halvanden to centimeter ud imellem hinanden. Og så fokuserer I bare direkte ud på det der mellemrum, der er imellem jeres fingre. Uanset hvad, bare kigger ud på det der mellemrum, der er mellem fingrene. Og så forestiller jeg, at der er en kæmpe stor magnet i hver fingerspids. En kæmpe stor magnet, der bare lige så stille og roligt begynder at trække ind imod den anden magnet. Det der bare lige så stille og roligt starter som sådan en glidende bevægelse, der bare lige så stille og roligt bare sitrer. Lige så stille og roligt bare glider ind imod fingrene. Indtil de kommer helt ind, hvor I sætter sig fast lige præcis sådan der. Det der er sjovt, når den der magnet, der sidder der i fingerspidsen, den lige så stille begynder at arbejde med den der magnet, der sidder oppe i næsetippen. Den der magnet, der bare lige så stille og roligt glider længere om op imod næsetippen, der bare lige så stille trækker og suger lige så stille op imod den der næsetip, som om der er bundet en stor fast, der bare trækker den op igennem næsen, den der, hvor man kan mærke hver eneste finger, den der, hvor man bare kan grine, desto mere den kommer op mod næsen, desto højere griner man, desto mere den sætter den sig fast på næsen, der til sidst, hvor man bare sætter sig fuldstændig uhjælpeligt fast. Værsgo, prøv at forsøge at skille hænderne fra hinanden. De er der ikke kan få hænderne fra hinanden, I må godt lige rejse jer op. Så, ja. Vi kan desværre ikke tage Signe med. Nej, men det kan vi altid få noget sjovt at sige. Signe, når vi lige kommer herned, i det der splitsekund, min finger den rører ned, der kommer sådan en lille lyd, så eksploderer de hænder bare sådan 20-30 cm fra en lille splitsekund, så eksploderer de bare fra hinanden, som en kugle energi, så bare springer fra hinanden på. Puh, lige præcis sådan der. Gjorde hun ikke rigtigt? Nej, kunne du ikke få dem fra hinanden? Nej. Mener du det? Ja. Mener du det? Ja. Det kan vi få masse sjov af, det der. Jeg skal bare lige være sikker, sidder der nogen ude blandt publikum nu, der ikke lige kan få fingrene fra hinanden? De sidder ikke helt deroppe. Super, jeg kommer lige op til dig. Yep, jeg holder bare lige hænderne op over hovedet. Jeg, jeg har åbenbart noget af det nemmeste i den verden at hypnotisere. I det splitsekund, vi kommer ned og rører, så er det bare de her hænder. Sådan den der kugle energi, der bare eksploderer indenfra. Der bare eksploderer 20-30 cm fra hinanden, hvor de bare siger... Sådan der, lige præcis. Lige om lidt, når jeg rammer, så kommer den her befriende energi og rammer hænderne lige... Der, lige præcis en gang. Er du til at rejse dig op en gang? Fantastisk, mand. Kom med mig, så skal jeg ikke noget. I kommer bare med her, så er I nemlig rigtig rare. Det er perfekt. Godt. Så vi forlader jer, vi kommer tilbage. Giv dem lige en hånd. Ha' det godt. Kom. I skal give en kæmpe stor hånd. Til Mathilde og til Julie. Det er så uhyggeligt, sådan noget der. Yes. I er klar til at komme tilbage igen på 1, 2, øjne op på 3. Og man kan fordybe transen, man kan gøre det på sådan en stille og rolig måde engang. Man kan også gøre det sådan lidt mere hurtigt, bare sige... Hvor de bare går hele vejen ned til det der helt fantastiske sted. Lige på siden oplæg, så tæller vi 1-3, betaler 3, kan slå øjne op fuldt til stede. 1, 2, øjne op på 3. Se, jeg tænker, de fleste af jer kender Star Wars, er det rigtigt? Ja. Jeg vil altid gerne være Jedi, så jeg har altid godt kunne tænke mig at kunne lave den der, det der Jedi mindtrick, hvor man bare sletter et eller andet vigtigt. Bare lige for en sikkerheds skyld, hvad hedder du? Julie. Og du hedder? Mathilde. Fantastisk. Følg ikke mig. Hvad hedder du? Nej. Og hvad hedder du? Nu forestiller os, at vi der sidder et stort publikum, og så råber jeg bare velkommen til, og så skriver du bare dit navn ind i mikrofonen og velkommen til! Og mine damer og herrer herovre, her har vi... Men vi kan bare heldigvis lave den om. Bare lige nu. Sådan, hvad siger du, hedder? Julie. Hvad hedder du? Mathilde. Så. Perfekt. Ej, jeg kan ikke. Vi skal lige bruge en frivillig mere. Og det skal være dig, Signe. Du skal komme op nu. Giv din hånd. Kom ind. Jeg sidder stille her. Signe, vi skal have dig til at tænke på noget...
fuldstændig simpel. Vi skal have dig til at tænke på et tocifret tal mellem 1 og 100. Okay. Du har et godt tal. Ja. Super. Hvis du bare lige får dig til at skrive det der en gang, uden at der er nogen af os, der ser det. Sørg for at vise tallet til dine meddommere, bare lige så de har styr på det, så de har set, hvad tallet er. Ja. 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 Så lægger du det ned på gulvet, så papiret er nedad. Ja, tak. Sådan der. Er du okay? Ja, ja. Det er godt. Jeg synes bare, I er vildere, og jeg glæder mig. Det er godt. Sæt dig. Ja, tak. Hvordan har det der tal til at stå helt skarpt? Det er nu. Det er lige, hvor det går. Det er helt fantastisk. Det er bare at give slip i hele kroppen. Bare slappe af og sidde på stående på 10 gange dybere. Lige så stille og roligt. Bare det der tal, der bare står klart og tydeligt i hovedet, der bare lige så stille og roligt svæver, glider over her. Du skal forestille dig, at du har tallet kæmpe, kæmpe stor sine, som om det står i sådan helt gigantisk overhovedet på dig. Som om man ligesom kan forestille sig, at man kan sende det ud til andre mennesker i lokalet. Så jeg kan godt bede om bare lige at fokusere på min hånd en gang. Når det står helt klart og tydeligt, det her tal, som Signe hun sender til jer, det står helt klart og tydeligt, så vil jeres øjne bare glæde lige så stille i, indtil man glæder sig helt fast sted, når tallet bare står der helt klart tydeligt. Øjne bare glæder i helt af sig selv. Så. Det er når jeg tæller fra 1 til 3 på tallet 3, så vil I kunne rejse op, gå hen til Mikkel, skrive det her tal, der bare står klart og tydeligt for jer. Det gør I på 1, på 2 og øjnene op på 3. Sådan der. Mathilde og Julie, I kommer bare over til mig. Mikkel, sig om det, når jeg tæller fra 1 til 3, så vil du bare slå øjnene op og fuldt til stede på 1, på 2 og øjnene op på 3. Sådan der. Er du kilden, Signe? Hvad? Er du kilden? Ja. Kan du godt det der, hvis man sådan, nærmest kan blive kildt sådan på afstand, ikke? Og sådan der, hvor det bare kommer. Ja, ja. Prøv bare at vente, at du kommer til at pege over imod det, så kilder det helt vildt. Det er jo helt åndssvagt. Ej, hvor vildt du har en af de der. Det er med, synes jeg, at man skal have sådan en knap her på skulderen, ikke også? Hvis man trykker på den, så er det, vælter det bare ud med latter. Det bliver dobbelt så meget som den der. Det gengæld, så er det bare, når man bliver trykket lige der, så bliver det bare sådan en rigtig dyb sømandslatter, når man trykker lige der. Ja, lige præcis sådan der. Og man lille klap, han bare tager helt tilbage på normalt. Sådan der. Og Mathilde og Julie, I må gerne sætte sig tilbage på stolen igen, og så snart jeres baller rammer stolen, så går I den dybeste transe nogensinde. Lige præcis. Signe, ja. Er du okay? Ja, ja. Det tocifrede tal... Skal jeg komme med her? Minder det lidt om det her? Ja. Prøv lige at sige højt, så alle hørte, hvad er det for et tal? 34. 34, mine damer her. Nej! Giv lige Signe en kæmpe stor hånd. Tusind tak, tak for hjælpen. Du må meget gerne. Mega lige det her op. Se om et øjeblik, så tæller jeg fra 1 til 3. Så kan I bare lige rejse op og gå ud bag scenetæppet. Ligger vi på 1, på 2, øjne op på 3. Sådan der. Lige præcis, vi bare går lige stille over. Giv dem lige en kæmpe stor hånd, var.